Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så har vi Novato med. Ja. Okay, man kan godt høre mig. Og vi skal spille et eller andet spil på Steam. Jeg er ikke lige helt kæft, hvad det hedder. Er du klar til at blive skræmt? Ja. Jeg ønsker har du trykket noget? Du har ikke valgt en... Nå, hej, jeg skal lige vælge en karakter, før jeg kan være med. Ej, hvor sejt du den gang det. Så er jeg ham af den seje. Har du trykket klar? Ja. Og optager du? Ja. Ej, så du er helt. Jeg optager. Hvad så nu? Kom så! Hvor er du? Ej, hvad fanden er det her? Ej! Du bare slå mig. Du skal ikke slå mig. Kan vi ikke zoome ud? Du skal stadig ikke slå mig. Nå, vi skal gøre der. Find et... Du skal ikke skyde mig. Har man ikke en lommelygte? Jeg fandt noget. Afhentning af et batteri. Du har hentet en batteri. Hvad? Der er jeg også. Vi kan lukke igen. Jeg bare kan ikke køre væk. Okay, det kan vi ikke. Nej. Hvordan finder vi altid tingene? Den har jeg. Parkour. Tryk 2. Der brænder noget her. Okay. Er det dig? Nå, vi har et kort. Vi har et kort. Nå, M. Ja. Okay, hvor er jeg? Vi er de der to seje nogen, der er her i hjørnet. Okay, det er vores bil. Hvor? Så er der trappe. Hvem er jeg? Prøv rullehjulet eller sider. Hvordan får vi lykke fra mig? Nej! Shit! Hvad har du lavet? Ved ikke, jeg var vildt. Jeg kan ikke løbe mere. Der er monster. Nå, måske skal vi skyde. Kom nu ned! Fuck. Jeg skyder den. Okay, nå. F. Jan, væk med F. Hvad? Jan, ja. Nå, F, den kan ikke tage lys. Fuck, jeg er smart. Jeg slog mit ben. Ej, den rev. Nå, flashlight. Jamen kom. Ej, jeg åbnede hegnet. Det er godt. Det var bare for at se den her. Ej. Nej. Stakkels rev. Ja, okay, ja, jeg kom til at slå den. Jeg er så stærk. Altså, jeg vidste godt, at jeg var stærk, men ikke så stærk. Ej, jeg kan ikke svømme. Hallo. Nå. Der kørte en bil. Ja. Okay. Okay, hvordan finder man lommelygten? F. Kom, vi smutter den her vej. Okay. Have lommelygten klar, fordi de kan ikke tage lys. Okay. Gå det væk. Herhen. Okay. Okay. Så nøgle. Okay. Vi skal finde en nøgle. Ja. Det er vildt, at man kan svømme i de der vandpytter. Det er en nøgle. Du lukker simpelthen bare til igen uden at se hvad det er. Det er et skelet. Du skal bruge raid-knoglen. Okay, vi skal bruge den knogle. Kom lige med din knogle. Kan vi komme her? Nej, kom her. Okay. Aha.
Pas på de væsener, der spærer på byen. Okay, vi skal passe på noget. Væsener og noget. Se den der. Var det dig, der sagde der? Nej. Jo, hvis det lyder sejt, så var det mig. Ja, jeg smutter. Det var der, den nøs, eller det var? Mm. Altså, du skal Har bare du et problem med det? Ej, jeg kan bare hyre. Okay, du går først der. Du skal FBI! åbne os ind. Nej! Skyd! Nej, en zombie. Du skal løbe. Fuck! Nå, man skal godt løbe. Jeg tror det var et gyserspil der. Han kan ikke fange os. For satan! Au. Det er dig. Jeg har ikke flere skud. Han vil ikke skyde mig. Ja. Au. Jeg lugter døren. Jeg kan ikke se noget. Okay, nej! Han kan komme ind! Jeg har dræbt ham. Oh. Det er ikke. Jo, der er noget her. Og jeg går også som en zombie. Det er dig, jeg følger efter. Det ved jeg sgu Gå ikke. lige ordentligt. Der er en nøgle her. Der er bananer og æbler. Hvorfor? Er der lyder sådan der, eller hvad? Ja. Altså, i virkeligheden? Nej. Det er ingen spil. Det er virkelig irriterende. Jamen, jeg går også som en zombie nu. Så kan jeg ikke bare sgu da færdig. Altså, lige om lidt, der æder jeg dig, fordi jeg er blevet til en zombie. Det ved du godt, ikke? Zombien er der. Ja, det kan jeg jo ikke. Ja. Ja, jeg skal... Nu læg dig ned, så du ikke har det. Altså, hvem er lige den gamle her? Han kom til det der. Jeg skal have fundet et batteri. Den er zombie der. Jo, jeg dræbte ham. Godt. Jeg er nederen igen. Hvad laver du der? Jeg prøver at lede efter et batteri, eller... Ej, jeg får også stress i den der lyd nu. Ja. Men nu stopper du. Jeg kan bare høre, at du er i kamp. Jeg har fundet 2 nøgler. Jeg kommer til at brænde mig selv. Nej, jeg smider ud igen. Hvad fanden laver du med den der? Au! Hallo, jeg er skadet nok i forvejen. Det er måske kan sige stille med den lyder der. Der er stripperstange. Det skal du ikke. Altså, den her fakkel jeg går rundt med, jeg gerne lige vil bruge. Tænde faklen. Vi er så glemt til det her. Jeg ved ikke lige helt, hvad B var til, men... Jeg tror jeg kan... Vi har fået en nøgle jo. Jeg har 2 nøgler. Måske det der rum. Se lige hvor hurtigt jeg er, selvom jeg er skadet. Ja. Hvorfor du holder den her? Ja, Okay, jeg kan gøre. Ej, jeg er så klog. Ej, nu siger du stille. Nu har jeg et batteri. Og du tager bare lige alt. Gå lige væk. Ej, jeg vil ikke den her fakkel der. Hvordan ligger man den her fakkel? Den her fakkel har været lært af med. Hvordan ikke komme af med den? Et æble.
Tog du lige æblet? Tog du seriøst lige æblet? Jeg kunne blive rask. Nå ja. Men det, Ja, så er det dit eget problem. jeg ved ikke, hvordan man ligger det. Jeg har brug for hjælp. Der er tid på nummer 2. Ja. Jeg har... Du... Der er tid på nummer 2. Hvordan ligger man det her? Jeg har brug for at lægge det her. Okay, godt. Jeg fik åbnet døren i hvert fald. Så må vi se om det. Der er noget, jeg kan hjælpe mig her. Altså nu er vi samme sted. Hvad fanden skulle vi så ind på den nøgle? Kom, vi smutter igen. Ja. Hvordan i alverden er det, jeg Okay. Kæft, vi Altså, er elendige til det her. Jeg fatter ikke, hvad vi skal. Du. Jeg kommer til at gøre det. Jeg vil gerne af med en fakkel. Hvor er du? Vi skal have en nøgle til at komme ind. Ja, hvor er du? Nå, jeg er herovre. Hvor er du? Ja, jeg er herovre. Hvor er herovre? Fuck, vi er dårlige til at kommunikere. Hvor er herovre? Men seriøst. Hvordan er kommet? Jeg kan ikke skræmme dem væk, jeg har ikke batterier. Jeg har skræmt dem væk. Ja. Jeg har ikke batterier. Det hjælper min far. Og 13% liv. Hallo, kom her. Det er sådan et stort sted. Kom over til mig. Den her fakkel vil jeg gerne af med. Hvordan kommer jeg af med den her fakkel her? Hvor er du henne? Prøv at tryk venstre. Venstre museknap. Okay. Så G. Ej! Ja. Tak. Det har jeg brugt de her halve time på det der. Jeg fik Kom. lidt... Kæft med det her. Du står lidt i vejen, sådan der. Okay. Så er vi tilbage. Hvad du Og resten af maden. Og resten af maden er der så mit. Hvad du render rundt med? Nå, det var sådan en, jeg kan sætte. Det er sådan en olieting. Så hvis vi finder en lighter, så skal vi jo brænde hele. Men jeg havde en fakkel. At der... Jeg kan ikke de her lyd her. Kan vi ikke give bandage, fordi jeg kom til at tage det. Det var ikke sådan der. Ja, flot. Jamen jeg har 58. Ja, nej, jeg har 68 liv. Der er en banan, tag nu den banan der. Hvor fanden er banan? Gå lige væk. Men... Jeg kan ikke se noget, jeg har brugt al strømmen. Okay, nu stiller den midt på, så ser det hyggeligt ud. Så den bare der. Ja. Jeg vil gerne se noget nu. Lys lige. Det er derfor, vi skal tage en fakkel, men jeg kan ikke finde ud af... Hvem er det, der ligger der? For satan! Okay, du skal lade være med at hoppe ned ad trapperne. Dine ben knækkes bare. Altså, skal vi bruge det der lighter til noget eller et eller andet? Vi skulle have taget den. Vi skulle have taget den der vejledning. Ja. Fordi det kan vi virkelig ikke finde ud af. Nu har jeg en fakkel i hvert fald. Hvordan tænder man en fakkel? Nudel! Vi skal have fundet noget nøgle. Nudel, prøv lige at komme. Det er jo, altså jeg har en nøgle. Ja, så prøv den der. Nå. Ej, jeg fandt ud af det. Hvordan? Hvad synger du nu? Hvad?
Ja. Og det står, når man får faklen, hvordan man tænder den. Stop. Og det har... Det er lige spasser på der. Gå lige væk. Jeg står faktisk her. Jeg brænder rummet ned. Nå. Okay, der må sgu da være noget andet. Ja, en fakkel. Jeg har fundet ud af, hvordan faklen virker. Der er en bankboks. Hvor? Lad mig lige tænke. Man kan crouch. Ja, du er sådan en gammel mand. Okay. Det kan være, der er noget under trappen. Nej. Ej, nu giver min fakkel ud. Jeg skal have en Ej. ny fakkel. Der er et toilet, her har vi ikke været. Hvor er du? Kom her. Der står noget. The screams echo forever traps like us. He comes, he comes, he comes, he comes. I cannot scream, I cannot cry, I cannot die. Release me from this prison. Vi skal redde en. Listen. Screams echo forever traps like us. Ej, ja. 2 sek. Toiletpause. Ja, okay, der er optaget her, ikke? Da. Du må ikke kigge ind. Gider du? Der er privatliv her, okay? Vi kan komme herind. Kom. Kom. Hvor er... Har vi været? Nej, jeg skal Hvor er du? herover. Er du omme? Jeg hopper. Nej, jeg er nedenunder. Jeg hopper. Jeg bokser. Følg min lyd. Jeg følger min lyd. Brækker du lidt ben der? Kom her. Jeg har ikke været før. Det er godt set, du. En pakke med bandage. Der er også noget her. Og her. Der er en kiste. Har du nøglen til den så? Til kisten? Nej. Ej, yes. Okay, også bare være så besvær. Vi har 19 minutter tilbage. Chok! Hvad laver du? Jamen, jeg kiggede væk i 1 sekund. Hvor er du? Og så siger jeg, den der bag mig. Nå, det er bare skræmme væk. Ja, jeg har 0%. Ja, du må gerne hjælpe Nej, mig, der er tak. ikke noget batteri. Nej, du har en ligesom... Du har ligesom lys, ikke? Wow. Nå, fuck det. Hvorfor går den efter mig? Fordi at du har ikke noget lys. Og for satan! Bare tryk E. Det har jeg fundet ud af. Se, der kommer en lys. Se, så er det bare. Au. Nej, hun slår mig stadig. Ja, nu er den efter mig. Hjælp mig. Gå væk. Ja, nu er min åndedræt kommet i det igen. Seriøst? Farvel. Den gider bare ikke til mig. Au. Okay, nu gør den. Nu lukker den igen. Ja, jeg er fucking død nu, din...
Nej, jeg redder dig. Jeg redder dig. Ja, du er så dum. Okay. Nolan! Ja. Det var virkelig et dårligt spil. Virkelig. Nej, det forstår vi jo meget af. Ja. Ja, ej, vi var lige ved at have den. Mm. Vi har fundet en skat og alt muligt. Det var nok der, hvor knoglen var i. Tak fordi I så med. Husk at følge Noodle Noob. Og Novator. Ja. Vi ses. Hej hej.